Hvor fanden har du været? Ordene var ikke mere end en hvisken, men de hang i den kolde nytårsluft som isnåle. Jeg ringede. Jeg ringede 100 gange. Manden, Mikkel, tog et skridt frem. Hans dyre uldfrakke var intet værn mod den kulde, der kom indefra. Foran ham, i det skarpe, sterile lys fra ankomsthallen i Københavns Lufthavn, stod Sofie. Hun holdt et lille barn tæt ind til sig. Ved siden af hende, i en tvillingeklapvogn, sov 2 andre spædbørn, deres små ansigter fredfyldte under de tykke huer. Et helt år. Et helt år med larmende tavshed, og nu stod hun her. Mikkel mærkede en bølge af vrede og forvirring skylle ind over sig. Svar mig, Sofie. Hvad er det her for noget? Hvem? Hvem er de? Sofie løftede blikket. Hendes øjne, der engang havde strålet af kærlighed til ham, var nu matte og uendeligt trætte. De rummede en historie, han ingen anelse havde om. Hun så på det lille barn i sine arme, så på de 2 i vognen, og så tilbage på ham. Hendes stemme var rolig. Men hvert eneste ord landede som et hammerslag, der knuste den verden, han kendte. De er dine, Mikkel. De er dine børn. I det samme eksploderede himlen udenfor i et orgie af fyrværkeri. Hele København fejrede det nye års komme. Men inde i Mikkels bryst var der kun lyden af noget, der gik i 1000 stykker. Han havde troet, at han havde mistet sin kone for 1 år siden. Han indså i det øjeblik, at han havde mistet så uendeligt meget mere. Det hele var begyndt med en afsked 1 år tidligere. I et minimalistisk kontor på toppen af en glasbygning i Nordhavn sad Mikkel foran en computerskærm. Tallene, der dansede på skærmen, repræsenterede kulminationen på års slid og slæb. Hans tekstartup, hans livsværk, var netop blevet opkøbt for et beløb, der ville gøre ham økonomisk uafhængig for resten af livet. Han burde have jublet. Han burde have åbnet champagnen. I stedet følte han en isende tomhed brede sig i brystet. Døren gik sagte op, og Sofie kom indisk. Hun bar på en bakke med en kop te, der for længst var blevet kold. Hun blev stående bag ham i lang tid, som om hun samlede mod til at sige noget. Kan du komme tidligt hjem i aften? Spurgte hun lavmælt. Mikkel vendte sig ikke om. Hans øjne var stadig låst fast på skærmen. Jeg har travlt i dag, Sofie. Han hørte hende sukke, et næsten uhørligt suk. Hun stillede bakken på et sidebord og gik lige så stille ud igen. Han så ikke det udtryk af total udmattelse, der var ætset ind i hendes ansigt, eller den måde, hendes hånd instinktivt hvilede på maven. Dagene, der fulgte, blev mere og mere stille. Sofie talte mindre. Hun led ofte af kvalme om morgenen og tabte sig, så hendes kindben blev skarpe og fremtrædende. Mikkel, opslugt af sin egen succes og de uendelige møder, der fulgte med opkøbet, affejede det som stress. Du skal bare slappe lidt af, sagde han fraværende, mens han tjekkede mails på sin telefon. Vendepunktet kom til en reception for at fejre aftalen. Camilla, en skarp og ambitiøs venturekapitalist, der havde spillet en nøglerolle i opkøbet, forlod aldrig Mikkels side. Pressen tog billeder. Billeder, hvor Camilla stod tæt op af ham, hendes hånd på hans arm, hendes smil strålende og besidderisk. Mikkel, beruset af succes og anerkendelse, gjorde intet for at trække sig væk. Sofie så billederne online den næste dag. Hun sagde ingenting. Hun anklagede ham ikke. Men stilheden i deres store villa i Hellerup blev nu så tyk, at man kunne skære i den. Måltiderne blev spist i tavshed. Spørgsmål om dagen blev besvaret med enkeltstavelsesord. En aften kom Mikkel meget sent hjem. Han fandt Sofie siddende i stuen, kun oplyst af en enkelt standerlampe, der kastede lange skygger på hendes blege ansigt. Er der noget, du vil fortælle mig, Mikkel? Spurgte hun. Hendes stemme var så rolig, at det provokerede ham. Mener du, om jeg er dig utro? Er det det, du insinuerer? Hans stemme var skarpere end tiltænkt. Sofie svarede ikke. Hun så bare på ham. Og det var den tavshed, den uudtalte dom, der fik hans stolthed til at flamme op. Han følte sig misforstået, anklaget, han, som arbejdede sig selv ihjel for deres fælles fremtid. Deres skænderi var ikke højlydt.
Det var en byge af kolde, præcise ord, der skar dybe sår i luften mellem dem. Lige som det var værst, ringede det på døren. Det var Camilla. Hun kom med nogle presserende dokumenter, men hendes timing var upåklagelig. Hun talte med en slet skjult hentydning om den nye verden, Mikkel var trådt ind i, en verden, hvor Sofie tydeligvis ikke hørte til. Og Mikkel, fanget i sin sårede stolthed, forsvarede ikke sin kone. Han lod Camillas ord hænge i luften, en giftig bekræftelse af Sofies værste frygt. Den nat fandt han Sofie besvimet på badeværelsesgulvet. Da hun vågnede på hospitalet, hørte hun ham sige til lægen, hun har nok bare tænkt for meget over tingene på det sidste. Sofie vendte ansigtet ind mod puden. Tårerne strømmede lydløst ned af hendes kinder. Hun vidste, at der var noget, hun burde fortælle ham, en hemmelighed, der voksede i hendes mave, men hun vidste også, at det var for sent. At sige det nu ville kun blive endnu et våben i deres krig. 2 dage senere lagde hun skilsmissepapirerne på hans skrivebord. Lad os stoppe her, Mikkel. Han stirrede på hende, som om han ikke forstod ordene. Hvad? Hvad snakker du om? Sofie så på ham i lang tid. Der var ingen vrede i hendes øjne længere, kun en bundløs træthed. Jeg har ikke kræfterne til at fortsætte. Han skrev under. Hurtigt, uden at tøve. Hans ego, hans forbandede stolthed, tillod ham ikke at bede hende om at blive. Den dag, Sofie forlod huset, skinnede solen. Hun trak sin lille kuffert hen over de polerede gulve, stoppede ved døren og så sig tilbage en sidste gang. Pas på dig selv, Mikkel. Så lukkede døren sig bag hende. Mikkel overbeviste sig selv om, at det var den rigtige beslutning. Han var fri. Fri for mistillid, fri for et ægteskab, der ikke længere fungerede. Men han anede ikke, at da den dør lukkede, gik Sofie ikke kun væk med et knust hjerte. Hun bar på 3 små liv, der spirede i al hemmelighed, 3 små hjerter, der slog i takt med hendes eget. Efter Sofie var gået, blev villaen i Hellerup uhyggeligt stille. Den første morgen, Mikkel vågnede alene, gik han vanen tro ned i køkkenet. Han stoppede brat op ved det tomme spisebord. Der var ingen duft af kaffe, ingen lyd af fodtrin, ingen velkendt stemme, der spurgte, om han ville have morgenmad. Det gik op for ham, hvor meget han havde taget hendes tilstedeværelse for givet. Han havde vendet sig så meget til den, at han aldrig havde overvejet muligheden for, at den en dag ville forsvinde. Mikkel begyndte at arbejde mere. Han tog tidligere afsted og kom senere hjem. Arbejdet udfyldte hans timer, men det kunne ikke udfylde tomrummet i hans sind. Om aftenen sad han alene i den store stue, tændte for fjernsynet på fuld lydstyrke, bare for at slukke det igen et øjeblik efter. Larmen gjorde kun tomheden mere øredøvende. Sofies hjemmesko stod stadig pænt i et hjørne ved hoveddøren. Mikkel bad ikke rengøringshjælpen om at fjerne dem. Bare lad dem stå, sagde han til Lars, sin personlige assistent. Lars så på ham med et blik, der sagde mere end ord, men han holdt sin mund. Mikkels liv trådte ind i en ny fase. Han blev et kendt ansigt i erhvervslivet, en succeshistorie om manden fra beskedne kår, der havde skabt en formue. Han var omgivet af receptioner, anerkendende ord og beundrende blikke. Men jo mere han stod i centrum af mængden, desto mere fortabt følte han sig. Nogle nætter vågnede han med et sæt. I sine drømme så han Sofie stå med ryggen til ham, hendes hånd på maven. Når han kaldte på hende, vendte hun sig ikke om. Han vågnede bad i sved, uden at forstå, hvorfor disse mærkelige drømme blev ved med at forfølge ham. En dag, da han gik forbi deres gamle soveværelse, åbnede han en skuffe af ren og skær vane. Deri lå et halvfærdigt stykke strikketøj, et lille bitte stykke tøj i blødt uld, som Sofie var begyndt på. Han tog det op. Den svage duft af hende, der stadig hang i garnet, fik hans hjerte til at snøre sig sammen. Hvem strikkede hun til? Spørgsmålet fløj gennem hans hoved, men han skubbede det væk med det samme. Det var for smertefuldt at tænke på. På kontoret blev Camilla en stadig mere fast del af hans hverdag. Hun var dygtig til at vise sin omsorg på de rigtige tidspunkter, stille de rigtige spørgsmål, og hun bakkede ham altid op på møder. Folk omkring dem begyndte stiltiende at acceptere hende som Sofies afløser. Mikkel gjorde hverken fra eller til. Han lod tingene ske,
lod livet drive afsted af sig selv. En eftermiddag var Mikkel og Lars på Rigshospitalet for at besøge en forretningspartner. Da de gik forbi fødegangen, stoppede han uvilkårligt op. Gennem en glasdør hørte han lyden af en nyfødt, der græd. Han så en ung mor, der vuggede sit barn, hendes ansigt træt, men hendes øjne fyldt med en overvældende kærlighed. En uforklarlig smerte stak i Mikkels bryst. Er du okay, chef? Spurgte Lars. Mikkel rystede på hovedet. Ikke noget. Men fra den dag af følte han en uro, hver gang han hørte et barn græde. Han tog sig selv i at tænke, hvordan ville Sofie se ud med et barn? Tanken var så foruroligende, at han straks slog den ud af hovedet. En aften kom han tidligere hjem end normalt. Han satte sig i sofaen og stirrede tom på hoveddøren, som om han forventede at se en velkendt skikkelse komme ind ad den, ligesom hun plejede. Men døren forblev lukket. Det eneste, der brød stilheden, var ordets tikken i den tomme villa. For første gang indså Mikkel for alvor, at der er ting, man først forstår værdien af, når man har mistet dem. Og han anede ikke, at et helt andet sted i landet var Sofie i gang med at skabe et nyt liv. Et liv, hvor han slet ikke eksisterede. Tiden gik, og Mikkels liv fandt en ny, tilsyneladende stabil rytme. Men indeni ham var der kaos. Drømmene om Sofie blev hyppigere og mere levende. Nogle gange så han hende stå midt i en regnbyge, med hænderne beskyttende om sin mave, hendes ansigt blegt og forpint. Andre gange vendte hun ham bare ryggen og gik, efterladende et tomrum, han ikke kunne sætte ord på. En formiddag, netop som Mikkel var på vej ud af døren, dukkede hans mor, fru Jørgensen, uanmeldt op. Hun havde en lille kurv med hjemme bag med, og sagde, at hun bare lige var i nabolaget, men hendes øjne flakkede nervøst. Du er blevet så tynd, min dreng, sagde hun, mens hendes blik gled rundt i det kolde, upersonlige hus. Mikkel fremtvang et smil. Jeg har det fint, mor. Fru Jørgensen var tavs et øjeblik, før hun langsomt spurgte, Mikkel. Har du nogensinde tænkt over, hvorfor Sofie forsvandt så? Pludseligt. Spørgsmålet ramte ham som en knytnæve. Han svarede ikke. Hans mor sukkede dybt. Hun pressede ikke på, men inden hun gik, efterlod hun en kryptisk bemærkning i luften. Der er ting her i livet, som man først forstår, når det er for sent. Hendes ord hjemsøgte ham resten af dagen. Om aftenen arbejdede han sent på kontoret. Lars kom ind med en stak gamle mapper, der skulle arkiveres. Chef, jeg ryddede op i arkivet, sagde han og rakte Mikkel en tynd mappe. Jeg fandt den her. Mikkel åbnede den. Indeni lå et kontoudtog fra hans gamle fælleskonto med Sofie. Det var fra perioden lige før skilsmissen. Hans øjne skimmede tallene, indtil de faldt på en post, han aldrig havde bemærket før. En betaling til en privat fertilitetsklinik i Jylland. Mikkels hænder begyndte at ryste let. Hvorfor har du aldrig vist mig det her, Lars? Spurgte han, stemmen var pludselig hæs. Lars så ned i gulvet. Sofie bad mig om ikke at sige noget. Hun sagde, at hun ikke ville forstyrre dig, nu hvor det gik så godt med firmaet. Mikkel stirrede på papiret. Betalingen. De mærkelige drømme. Hendes træthed, kvalmen, dengang hun besvimede. Alle de løsrevne brikker begyndte pludselig at passe sammen og danne et billede, der fik hans blod til at fryse til is. Find hende, sagde Mikkel og rejste sig så brat, at stolen væltede. Find Sofie for mig, Lars. Lars så overrasket op. Er du sikker, chef? Mikkels stemme var nu lav og mørk. Find hende. For enhver pris. Jagten begyndte, men det var som at lede efter et spøgelse. Sofie havde slettet alle sine spor. Hendes telefonnummer var lukket, hendes sociale medier deaktiveret, og ingen af deres fælles venner havde hørt fra hende. Camilla hørte om eftersøgningen og udtrykte en påtaget bekymring. Hvorfor bruger du tid på hende, Mikkel? Det kapitel er jo lukket. Mikkel så på Camilla i lang tid. For første gang bemærkede han noget koldt og beregnende i hendes øjne. Du forstår det ikke, sagde han bare. Den nat sov Mikkel ikke. Han sad alene i sin stue med kontoudtoget foran sig.
Et spørgsmål kørte i ring i hans hoved, igen og igen. Hvis hun var gravid dengang. Hvad så nu? Han turde ikke tænke tanken til ende. Et helt andet sted i landet, i et lille, fugtigt sommerhus, sad Sofie ved vinduet. Ved siden af hende, i 3 små vugger, sov 3 spædbørn trygt. Hun lagde en hånd på sit bryst og trak vejret dybt og forsigtigt. Udenfor silede regnen ned, præcis som den dag, hun havde forladt det store hus i Hellerup. Sofie anede ikke, at den mand, der for 1 år siden Kold havde skrevet under på deres skilsmisse, nu var ved at afdække den sandhed, hun så desperat havde forsøgt at holde skjult. Den dag Sofie ankom til den lille fiskerby på den jyske vestkyst, stod regnen ned i stænger. Hun slæbte sin gamle kuffert afsted ad en mudret grusvej, hendes mave var allerede tydeligt rund under frakken. Hver skridt var tungt. Hun kendte ingen, havde ingen familie at søge tilflugt hos. Det eneste, hun havde råd til, var et lille, utæt sommerhus, der stod tomt uden for sæsonen. Væggene var fugtige, og det trak fra vinduerne, men det gav ly for regnen. Den første nat i det fremmede hus sad Sofie lænet op ad en kold væg med hænderne på maven. 3 små liv, der bevægede sig derinde, fyldte hende med en blanding af frygt og en overvældende kærlighed, der tog vejret fra hende. Mor er her nu, hviskede hun ud i mørket. Mor er her. De sidste måneder af graviditeten var en lang, sej kamp mod udmattelse. Hun havde konstant kvalme, var svimmel, og flere gange var hun tæt på at kollapse, når hun var ude for at handle. Men hver gang tanken om børnene strejfede hende, tvang hun sig selv på benene. Hun tog småjobs, gjorde rent i andre sommerhuse, for at tjene nok til at overleve. Fødslen gik i gang helt uventet, en stormfuld naturvidenskabelig. En nabo hjalp hende til det lille regionshospital, hendes tilstand var kritisk. Lægen, en ældre, venlig mand ved navn Dr. Hansen, så bekymret på hendes journal. Trillinger og for tidligt født. Det her bliver hårdt, unge dame. Du må være stærk. Vejerne kom som bølger af ren smerte, der næsten slog hende bevidstløs. Hun bed sig i læben, så blodet sprang, tårer og sved blandede sig på hendes ansigt. I et kort, febrilsk øjeblik dukkede Mikkels ansigt op for hendes indre blik, men hun skubbede det brutalt væk. Hun skulle være stærk. For sine børns skyld. 3 små babyer kom til verden med svage, spæde skrig. Sofie lå udmattet på sengen, mens tårerne stille trillede ned af hendes kinder, da hun hørte sygeplejerskens ord. De er meget små og svage. Vi er nødt til at holde dem i kuvøse til observation. De følgende dage levede Sofie i en tåge af angst. Emil, Freja og Nora lå i deres små glaskasser, så små og skrøbelige, at det gjorde ondt i hjertet at se på. Sofie stod udenfor, hendes rystende håndflade presset mod det kolde glas. Hun brugte de sidste af sine sparepenge på at blive på hospitalet. Da pengene slap op, tog hun et job som rengøringsassistent på selve hospitalet, bare for at kunne være tæt på sine børn. Om natten sov hun siddende på en stol i en korridor, hendes øjne konstant rettet mod de 3 små senge. Børnene voksede, men det var en daglig kamp. Nora havde ofte svært ved at trække vejret, Freja havde tendens til høj feber, og Emil var markant mindre end andre børn på hans alder. Hver gang en læge kaldte på hende, føltes det som et stik i hjertet. Et år gik i stilhed. Sofie forvandlede sig til en tynd, sindet kvinde med ru hænder, alt det hårde arbejde. Men hver gang et af hendes 3 små mirakler pludrede, mor, smilede hun og glemte al sin træthed. Lige indtil deres 1-års fødselsdag. Dr. Hansen kom med resultaterne af Noras seneste undersøgelse. Hans ansigt var alvorligt. Han har brug for langvarig og specialiseret behandling, Sofie. Omkostningerne. De er ikke små. Sofie følte, at gulvet forsvandt under hende. Papiret i hendes hånd rystede voldsomt. Hun så på sine 3 sovende børn, og smerten i hendes bryst var næsten ubædelig. Den nat sov hun ikke. Hun sad ved vinduet og stirrede ud i det kulsorte mørke. I 1 år havde hun forsøgt at bære hele verden på sine skuldre alene. Men i det øjeblik forstod hun, at hendes stolthed ikke måtte koste hendes børn deres fremtid. Næste morgen pakkede hun sine ting. Den gamle, slidte kuffert blev fundet frem igen. Men denne gang rejste hun ikke alene. Hun kyssede Emil,
Freja og Noah blive på panden og hviskede, mor tager jeg med hjem. Og hun anede ikke, at et andet sted fulgte Mikkel hvert et spinkelt spor i sin desperate søgen efter hende. Vejen tilbage var begyndt. Efter 1 års fødselsdagen blev Noahs helbred mærkbart dårligere. Hans vejrtrækning blev anstrengt og pibende, og hver gang han græd, blev hans lille ansigt blåt. Sofie bar ham konstant, hendes hjerte hamrede af angst, bange for at give slip på ham, som om han ville forsvinde, hvis hun gjorde. På regnfulde nætter var det lille sommerhus isnende koldt. Sofie lagde en tynd madras på gulvet og placerede de 3 små tæt sammen for at holde varmen. Hun lå på siden, med en arm om Noah, den anden hånd på Emils bryst, og hendes fod rørte let ved Freja. Hun var i konstant alarmberedskab, bange for at gå glip af den mindste bevægelse. Lyden af hendes børns gråd vækkede hende oftere end regnen, der trummede på taget. Hver gang Noah fik et anfald, løb Sofie med ham i armene gennem mørket til den lokale lægevagt. Lyset fra gadelygterne var svagt og gult, og havvinden skar i hendes ansigt. Nogle gange gav hendes ben efter under hende, men hun bed tænderne sammen og kæmpede sig op igen. Dr. Hansen så på hende med medlidende øjne. Du er nødt til at passe på dig selv, Sofie. Du kan ikke blive ved med at køre dig selv i seng på den her måde. Sofie smilede bare et anstrengt smil. Så længe jeg kan trække vejret, kan jeg passe mine børn. Pengene var ved at slippe op. Sofie begyndte at sælge de få værdigenstande, hun havde tilbage. Sin gamle vielsesring. En sølvhalskæde, hun havde fået af sin mor. Hver gang hun afleverede en genstand hos pantelåneren, rystede hendes hænder, men hun så sig ikke tilbage. Der var dage, hvor Sofie undlod at spise for at have råd til medicin til Noah. Hun drak postevand for at stille sulten, hendes mund var tør og sprukken. Men synet af hendes sovende børn fik en ro til at sænke sig over hende. Emil begyndte at lære at tale. Den første gang ordet mor lød i det lille, kolde rum, brød Sofie sammen i gråd. Hun krammede ham tæt ind til sig, hendes tårer gjorde hans lille trøje våd. Freja var en stille, observerende pige. Hun sad ofte og så på sin mor i lang tid, som om hun forstod, hvor meget hun kæmpede. Hun rakte tit sin lille hånd ud og rørte ved Sofies kind, før hun smilede et lille, forsigtigt smil. Men Noah var anderledes. Han smilede sjældent. Han var for træt. Hver gang Sofie så på ham, snørrede hendes hjerte sig sammen. En eftermiddag fik Noah et voldsomt krampeanfald. Sofie skreg i panik og råbte på hjælp. Hun greb ham og styrtede ud på vejen. Himlen var mørkegrå, og regnen piskede hende i ansigtet, så det sved. På skadestuen stod Sofie trykket op ad en væg og rystede over hele kroppen. Da lægen lukkede døren til behandlingsrummet, mistede hun al kraft og sank sammen på gulvet. I det øjeblik forstod hun, at der findes en frygt, der er så dyb, at den ikke kan formes til ord. Den nat, da Noah var uden for livsfare, trak Dr. Hansen Sofie til side. Du er nødt til at forberede dig mentalt, Sofie. Uden adgang til bedre behandlingsmuligheder. Er prognosen ikke god? Sofie græd ikke. Hun nikkede bare. Det var, som om hendes tårekanaler var tørret ud for længe siden. Da hun kom tilbage til sommerhuset, så hun på sine 3 sovende børn. Det gule lys fra en natlampe faldt på deres uskyldige ansigter og fik hendes hjerte til at gøre ondt. Hun knælede ved siden af sengen og foldede for første gang i mange år sine hænder i bøn. Ikke for sig selv. For sine børn. Sofie forstod, at hvis hun fortsatte sådan her, ville hun ikke have styrken til at beskytte dem alle 3. Og dybt i hendes sind begyndte en tanke, som hun i et helt år havde forsøgt at begrave, at spire frem. Efter den skæbnesvangre nat, hvor Noah havde svævet mellem liv og død, sov Sofie næsten ikke. Hun sad ved børnenes seng og så dem trække vejret i det svage skær fra natlampen. Hvert eneste af deres åndedrag var som et anker, der holdt hende fast i denne verden. Hun havde engang troet, at hendes egen lidelse var nok, så længe hendes børn var i sikkerhed. Men nu forstod hun, at en mors kærlighed, uanset hvor stærk den er, ikke kan erstatte medicin, ordentlige levevilkår. Næste morgen tog Sofie Noah med til hospitalet igen. Dr. Hansen gennemgik testresultaterne, og hans stemme var alvorlig. Du bør tage ham med til et specialhospital. Herude har vi simpelthen ikke det nødvendige udstyr.
Sofie var tavs i lang tid. Hvad? Hvad vil det cirka koste, doktor? Dr. Hansen nævnte et beløb. Sofie følte, at hendes ører lukkede til. Selv hvis hun arbejdede resten af sit liv i denne lille by, ville hun aldrig kunne skrabe så mange penge sammen. På vejen hjem gik Sofie forbi pantelåneren en sidste gang. Hun lagde sin gamle mobiltelefon og et lille armbånd, det sidste minde hun havde, på disken. Da hun gik derfra, var hendes hænder tomme. Om aftenen ringede hun hjem til sin mor. I den anden ende af røret rystede den ældre kvindes stemme, da hun hørte Sofies. Hvordan går det med dig, mit barn? Sofie bed sig i læben. Jeg har det fint, mor. Hun sagde ikke mere. Hun bad ikke om penge, bad ikke om hjælp. Men efter opkaldet sad hun stille i meget lang tid, mens hendes tårer lydløst faldt på det kolde gulv. Den nat fandt hun et gammelt stykke papir frem. På det stod adressen på villaen i Hellerup, hvor hun engang havde boet med Mikkel. Hun stirrede på den i lang tid, før hun foldede den sammen og puttede den i sin lomme. Hun vidste, at hvis hun tog tilbage, ville intet være som før. Hun vidste, at hun skulle se Mikkel i øjnene igen, se fortiden i øjnene, en fortid, ingen af dem nogensinde rigtig havde konfronteret. Men for sine børns skyld havde hun intet valg. Tidligt næste morgen bar Sofie Emil, Freja og Noah ombord på en rutebil. De tre små sov trygt, uvidende om at denne rejse ville forandre deres liv for altid. Sofie holdt dem tæt ind til sig, hendes hjerte var tung som bly. Fra bussens vindue så hun landskabet glide forbi, sløret og tydeligt. Gamle minder dukkede op. Minder om simple måltider, om fattige dage fyldt med latter. Og mindede om det øjeblik, hun forlod huset uden at se sig tilbage. Sofie hviskede, som om hun talte til sig selv, mor undskylder. Da bussen standsede i udkanten af den velkendte by, var det ved at blive mørkt. Nytårsaften nærmede sig. Folk skyndte sig hjemad, med favnen fuld af indkøb, deres øjne fyldt med forventning. Sofie stod midt i menneskemængden med sine tre børn. Hun trak vejret dybt. Vejen tilbage var ikke lang nu. Og et andet sted anede Mikkel stadig ikke, at den kvinde, han ledte efter, langsomt bevægede sig tættere og tættere på ham i årets sidste, mørke timer. Københavns Lufthavn på nytårsaften var ikke så travlt som normalt. Folk skyndte sig afsted med deres kufferter, blikket rettet mod årets sidste afgang. Sofie stod midt i den store ankomsthal. Hun holdt Noah tæt ind til sig, mens Emil og Freja sad i tvillingeklapvognen ved siden af. Deres tre små, røde flyverdragter løste op i det kolde, kunstige lys. Hun trak kraven på sin jakke op, dels for at skærme for træk, dels for at skjule den voldsomme hjertebanken, hun pludselig mærkede. Hun vidste ikke, hvad hun frygtede mest, at se Mikkel igen, eller at skulle svare på hans spørgsmål om børnene. En stemme i højtaleren annoncerede en afgang og rev hende ud af sine tanker. Hun bøjede sig ned for at rette på et af børnenes tørklæder. Hendes bevægelser var langsomme og rolige, men hendes hænder rystede let. I den anden ende af hallen trådte Mikkel indisk. Han var ankommet i en tilstand af total forvirring. Ordene fra Lars i telefonen kørte stadig i ring i hans hoved, det er Sofie. Og 3 børn. Mikkel satte farten op. Hver skridt føltes tung som bly. Han turde ikke tro det, men han turde heller ikke lade være. Og så han hende. Sofie stod med ryggen til, hendes skikkelse var endnu spinklere, end han huskede den. Men det, der fik ham til at stivne, var de 3 små børn. 3 små ansigter, med find, lys hud, der sov trygt i lufthavnens skarpe lys. Især Emil. Hans øjenbryn, hans næseryg. Han lignede Mikkel på en prik. Det var ubestrideligt. Mikkel stod som frosset til jorden. Alle lyde omkring ham forsvandt. Udenfor eksploderede himlen pludselig i et fyrværkeri. Lyset blev kastet ind gennem de store glasruder. Og i præcis det øjeblik, hvor det gamle år blev til det nye, vendte Sofie sig om. Hendes blik mødte hans. I et kort øjeblik var de begge ude af stand til at sige noget. Et års adskillelse, et års vrede, et års misforståelser, alt sammen var samlet i det ene, intense øjeblik. Mikkel.
Sofie var den første til at bryde tavsheden. Hendes stemme var så svag, at den næsten forsvandt i rummet. Mikkel så på de 3 børn og så tilbage på Sofie. Hans læber bevægede sig, men der kom ingen lyd ud. Noah begyndte pludselig at klynke i søvne. Sofie trykkede ham instinktivt tættere ind til sig, en rutineret bevægelse, der vidnede om utallige nætter med trøst og vuggen. I det øjeblik føltes det, som om Mikkels hjerte blev klemt sammen i en skruestik. Er de? Han formåede endelig at presse ordene frem. Sofie sænkede blikket, men hun undveg ikke. De er dine. En kort sætning, men den ramte som et lyn. Mikkel tog et halvt skridt tilbage og greb fat i et gelænder for at støtte sig. Hans øjne blev røde. Alle hans tvivl, alle de løsrevne minder, alt smeltede sammen til en sandhed, der var så klar og så smertefuld. Bag ham vendte Lars sig diskret om. Sofie græd ikke. Hun så bare på Mikkel, hendes stemme var rolig, men uendelig træt. Jeg er ikke kommet tilbage for min egen skyld, Mikkel. Jeg er kommet tilbage for deres. Lufthavnens højttalere annoncerede årets sidste flyafgang. Folk omfavnede hinanden, ønskede godt nytår. Men i det ene hjørne af hallen stod 3 voksne og 3 små børn, frosset i tiden. Mikkel så på børnene igen. Hans hånd rystede, da han løftede den, lod den hænge i luften et øjeblik, før han trak den til sig igen. Han var bange. Bange for at røre ved den sandhed, han havde overset i et helt år. På denne kolde nytårsaften i Københavns Lufthavn stod en mand lammet foran 3 børn, der aldrig havde hørt ham sige far. Og en kvinde stod foran den mand, der engang havde været hele hendes verden. Der var ingen vej tilbage. Lufthavnen blev langsomt tømt for mennesker. Fyrværkeriet udenfor var forstummet, og kun små stykker farvepapir lå spredt på det kolde flisegulv. Mikkel stod der stadig, ude af stand til at fjerne blikket fra de 3 små børn. I et helt år havde han troet, at han havde affundet sig med sit tab. Men nu, hvor sandheden lå lige foran ham, forstod han, at det, han havde mistet, var uendeligt meget større, end han nogensinde havde forestillet sig. Sig det igen, sagde Mikkel, hans stemme var hæs og knækket. Sofie holdt Noah tættere ind til sig og nikkede langsomt. De er dine, Mikkel. Alle 3. Ikke et eneste bebrejdende ord, ikke en eneste tåre. Den måde, Sofie sagde det på, gjorde mere ondt i Mikkels hjerte end noget skrig. Han vendte sig om og dækkede sit ansigt med hænderne. Gamle billeder oversvømmede hans hjerne. Aftenen, hvor Sofie havde kvalme i køkkenet. Gangen, hvor hun besvimede på badeværelset. Hendes trætte blik, da hun lagde skilsmissepapirerne på bordet. Hvorfor? Hvorfor sagde du ikke noget? Spurgte han, stemmen brast. Sofie pressede læberne sammen. Fordi du ikke troede på mig dengang, Mikkel. Et simpelt svar, men det var som en kniv direkte i hans stolthed. Lars, der stod ved siden af, kunne ikke længere tie. Chef. Den dag Sofie besvimede. Jeg så papirerne fra klinikken. Mikkel vendte sig brat om mod Lars. Hvorfor i helvede sagde du ikke noget? Lars så ned i gulvet. Fordi Sofie bad mig om det. Hun ville ikke forstyrre dig, nu hvor din karriere var på sit højeste. Mikkel lå en tør, hullyd. En forvrænget, bitter latter. Et helt år, mumlede han. Hvordan har I levet? Sofie så ned på sine børn. Vi har levet for at overleve. Hendes stemme var monoton, som om hun fortalte en andens historie. Hun fortalte om det utætte sommerhus, om nætterne, hvor hun løb gennem regnen med et sygt barn i armene, om de gange, hun havde solgt sine sidste ejendele for at købe medicin. For hvert ord Sofie sagde, blev Mikkels ansigt en nuance blegere. Vidste du? Hans stemme svigtede. Vidste du, at jeg ledte efter dig? Sofie rystede på hovedet. Det er lige meget nu. Det eneste, der betyder noget, er, at mine børn får en chance for et bedre liv. Noahs svage gråd brød stilheden. Mikkel tog instinktivt et skridt frem, men stoppede så brat, som om han var bange for, at han ikke havde ret til det. Sofie så på ham et øjeblik, før hun forsigtigt lagde barnet i hans arme. I det øjeblik Noah lå i Mikkels favn,
frøs han til is. Den lille, spinkle krop, den svage vejrtrækning. Det fik hans øjne til at svide. Han vejer jo ingenting, hviskede han. Sofie vendte sig om for at skjule sine røde øjne. Mikkel bøjede hovedet dybt. Det er min skyld. Undskyld. De 2 ord kom et år for sent. Men det var første gang, Mikkel sagde dem uden et gran af stolthed. Sofie svarede ikke. Hun så bare ud gennem lufthavnens glasvæg, hvor byens lys blev reflekteret svagt. Nytårsaften var forbi. Men for dem var et nyt år netop begyndt. Et år, der startede med sorg, der endnu ikke var helet. Og Mikkel forstod, at hvis han ville have en plads i disse 3 børns liv, måtte han lære at betale prisen for sine egne fejl. Da de forlod lufthavnen, var det næsten morgen. Nattevinden var bidende kold, og gaderne var næsten tomme. Mikkel kørte langsomt, hans øjne var rettet stift mod vejen, men hans tanker var i kaos. På bagsædet sad Sofie i tavshed med Emil og Freja. Noah lå i Mikkels arme, han sov uroligt og bevægede sig af og til. Hver gang den lille drengs vejrtrækning blev anstrengt, snørede Mikkels hjerte sig sammen. Villaen i Hellerup dukkede op i det svage, gule lys fra gadelygterne. For første gang i et år trådte Sofie ind i huset. Ikke som hustru, men som en mor med 3 små børn. Fru Jørgensen ventede i stuen. Da hun så de 3 små, stivnede hun. Hendes rystende hånd strakte sig ud, men stoppede halvvejs. Er det mine børnebørn? Sofie nikkede sagte. Fru Jørgensen dækkede sit ansigt med hænderne og brød sammen i hulkende gråd. Hele sit liv havde hun drømt om at få børnebørn, men hun havde aldrig forestillet sig, at hun skulle få nyheden på så hjerteskærende en måde. Mikkel stod bag dem og så tavs på. Hans hjerte var tung som sten. Han indså, at det ikke kun var Sofie og børnene, der var blevet såret. Hans mor var det også. I et lille gæsteværelse, der hurtigt var blevet gjort i stand, lagde Sofie de 3 børn i sengen. Med vandhånd rettede hun på deres dyner og adede dem blidt på ryggen. Mikkel stod ved siden af og ville gerne hjælpe, men han anede ikke, hvor han skulle starte. Lad mig gøre det, sagde Sofie lavmælt. Ikke bebrejdende, men med en distance, der gjorde mere ondt end nogen anklage. Den nat sov Mikkel ikke. Han sad på gangen udenfor og lyttede til sine børns jævne åndedrag. Små, fine lyde, der var nok til at knuse hans hjerte i 1000 stykker. Næste morgen ringede Mikkel til det bedste privathospital i byen. Hans stemme var bestemt, uden omsvøb. Jeg vil gerne have overført journalen for en patient ved navn Noah. I dag. Sofie stod i døråbningen og hørte det. Hun vendte sig ikke om, men hendes hænder, der holdt om et af børnene, strammede grebet en smule. Mikkel begyndte at lære de mest basale ting. Han var klodset, når han skulle blande modermælkserstatning, fumlede med at skifte bleer og holdt Freja forkert, så hun begyndte at græde. Men han gav ikke op. Hver gang et af børnene græd, blev han mere tålmodig. Jeg har gjort alt forkert, sagde han lavmælt, uden at vide, hvem han talte til. Men jeg vil gøre det godt igen. Om eftermiddagen dukkede Camilla op. Hun så på de 3 børn, et udtryk af chok fløj over hendes ansigt, før hun hurtigt skjulte det. Jeg vidste ikke, du havde børn, Mikkel. Mikkel så på hende. For første gang følte han ingen genkendelse, ingen fortrolighed. Det er min families anliggende, svarede han kortfattet. Camilla blev tavs. Hun forstod, at der ikke længere var plads til hende. Da aftenen faldt på, sad Sofie ved vinduet og så ud på lysene i haven. Mikkel kom hen og stillede sig i en passende afstand. Jeg tør ikke love dig noget, Sofie, sagde han. Men jeg vil tage mit ansvar for børnene. Sofie svarede ikke. Hun så bare på sine 3 sovende børn. Mikkel forstod, at hans anger kom for sent. For at få lov til at blive i sin børns liv, måtte han starte helt forfra med de allermindste ting. Fra den dag de 3 små flyttede ind i huset, ændrede Mikkels hverdag sig totalt. Han tog ikke længere tidligt afsted om morgenen. I stedet vågnede han, når Emil græd efter mælk, og løftede ham klodset ud af vuggen. En gang holdt han ham så forkert, at barnet skreg højt.
Mikkel blev så forskrækket, at han stod helt stille midt i rummet. Sofie kom indisk. Uden et ord tog hun blidt imod barnet. Lad mig. Hendes stemme var lige så rolig som altid. Ikke fjernere, men heller ikke tættere på. Mikkel stod ved siden af og så på, hvordan Sofie rutineret trøstede barnet. En ubehagelig følelse bredte sig i ham. Ikke på grund af Sofie, men på grund af ham selv. Han indså, at han i et helt år havde været fraværende i alle de vigtigste øjeblikke i sine børns liv. Mikkel startede forfra. Han skrev tidspunkter ned for mælk, for søvn, for Noahs medicin. Han ringede til Dr. Hansen og spurgte ind til den mindste detalje, bange for at overse noget. Om natten, når Noahs vejrtrækning blev tung, var det Mikkel, der bar ham rundt i stuen, frem og tilbage, indtil hans egen ryg var våd af sved. Bare rolig, far her, hviskede han, selvom han ikke var sikker på, om han fortjente at blive kaldt far. En nat havde Freja let feber. Mikkel sad ved hendes seng hele natten, uden at lukke et øje. Da Sofie vågnede og så ham sidde der, med mørke rente under øjnene, stoppede hun op et øjeblik. Gå i seng, Mikkel, sagde hun. Han rystede på hovedet. Jeg bliver lidt endnu. Lidt endnu blev til daggry. Sofie begyndte at indse, at Mikkel ikke bare talte. Han lovede ikke noget, han undskyldte ikke, og han forsøgte ikke at indynde sig hos hende. Han gjorde bare stille og roligt de ting, der skulle gøres, og accepterede Sofies reserverede blik. En eftermiddag bar fru Jørgensen Emil ud i haven. Den lille dreng lå højt og greb fat i sin farmors finger. Hun vendte sig mod Mikkel, hendes stemme var fuld af følelser. Det ligner dig så meget, min dreng. Mikkel svarede ikke. Han så ned på sin søn, en klump i halsen. Han forstod, at hvis han ikke kæmpede nu, ville han aldrig få en chance igen. Sofie så på scenen på afstand. Hun sagde ingenting, men indeni hende begyndte små sprækker at vise sig i den mur, hun havde bygget om sit hjerte. Den aften, da børnene sov, sad Sofie og samlede legetøj sammen. Mikkel kom hen og hjalp hende. De stod ved siden af hinanden, så tæt, at de kunne høre hinandens åndedrag, men ingen sagde noget. Jeg ved det godt, sagde Mikkel lavmælt. Jeg har ingen ret til at forlange noget. Jeg håber bare, du vil give mig en chance for at være en far for mine børn. Sofie var tavs i lang tid. Jeg er ikke bange for, at du går, sagde hun. Jeg er bange for, at børnene skal lære at håbe forgæves igen. Hendes ord fik Mikkel til at stivne. Jeg forstår, svarede han. Og jeg accepterer det. Den nat lå Sofie ved siden af sine børn og stirrede op i loftet. For første gang i lang tid føltes hendes hjerte ikke længere som en sten. Hun havde ikke tilgivet. Hun var ikke vendt tilbage. Men hun var begyndt at observere. Observere, om den mand virkelig havde forandret sig. Udenfor blæste en mild forårsvind. De 3 børn sov trygt, uvidende om, at mellem de 2 voksne var en lille, stille forandring netop begyndt. Nytåret kom til huset på en helt anden måde end tidligere. Ingen store fester, ingen larmende gæster. Kun duften af hjemmebag, lyden af små børnestemmer og en spirende, skrøbelig ro. Om morgenen den 31. december stod Sofie tidligt op, en gammel vane. Hun gik stille ned i køkkenet. Da hun tændte lyset, stoppede hun brat op. Mikkel stod ved køkkenbordet, han holdt en pose mel i hånden og så rådvild ud. På bordet lå ingredienser til kransekage, klar til at blive brugt. Jeg ved ikke, hvordan man gør, sagde Mikkel, en smule forlegent. Men jeg vil gerne prøve. Sofie så på ham et øjeblik, før hun lagde sin taske fra sig. Jeg skal vise dig det. De stod ved siden af hinanden, uden at sige meget. Kun lyden af køkkenredskabet og sagte instruktioner brød stilheden. I det øjeblik, hvis det ikke havde været for de 3 sovende børn ovenpå, kunne man have troet, at de aldrig havde været adskilt. I stuen kravlede Emil rundt på gulvtæppet, Freja sad ved siden af med en lille bamse, og Noah sad på sin farmors skød og så sig omkring med store øjne. Farmors lille skat er så dygtig, smilede fru Jørgensen, men hendes øjne var blanke af tårer. Mikkel så på scenen på afstand. For 1 år siden havde han ikke i sin vildeste fantasi forestillet sig dette. Nu
bare ved at se sine børn sunde og raske, følte han sig rigere end nogen forretningsaftale nogensinde havde gjort ham. Om eftermiddagen dækkede Sofie et simpelt, men smukt bord til nytårsmiddagen. Da hun tændte lysene, foldede hun sine hænder i lang tid. Hun bad ikke om rigdom, kun om fred. Mikkel stod stille bag hende. Om aftenen samledes de i stuen. Intet storslået fyrværkeri, kun det bløde, gule lys fra lamperne. De 3 små havde fået nyt tøj på og sad ved siden af hinanden på en blød madras. Emil tog pludselig fat i Mikkels hånd og rejste sig usikkert op. Mikkel blev forskrækket og strakte hurtigt armene ud for at gribe ham. Stille og roligt, min ven. Emils latter fyldte rummet. Freja klappede i hænderne, og Noah stirrede på sin far med store, klare øjne. I det øjeblik rystede Mikkels hjerte. Han bøjede sig ned, omfavnede alle 3 børn. Far er her nu. Sofie stod bag dem og så på i lang tid. Hun sagde ingenting, men hendes øjne sved. Det nye år kom i stilhed. Ingen store ord, ingen løfter. Kun den jævne lyd af 3 børns åndedrag og blikke, der ikke længere var så fjerne. Den nat, da alle andre sov, sad Sofie alene ved vinduet. Mikkel kom ud og stillede sig i en vis afstand. Tak, sagde han lavmælt. Tak for at give mig et nytår som dette. Sofie vendte sig ikke om. Dette er børnenes nytår. Mikkel nikkede. Han vidste det. Forårsvinden blæste let. I det øjeblik, mellem 2 mennesker, der havde såret hinanden så dybt, handlede det ikke længere om at hele. Det handlede om at acceptere at blive ved siden af hinanden for noget, der var vigtigere end dem selv. Efter nytår fandt huset en langsom, daglig rytme. Stemningen var mindre anspændt, men afstanden mellem Sofie og Mikkel forsvandt ikke. Sofie stod stadig tidligt op for at passe børnene. Mikkel var der stadig, hjalp stille med de ting, han kunne. De var som 2 mennesker, der gik på den samme vej, men ingen turde endnu træde over på den anden side. En formiddag, mens fru Jørgensen var ude at gå en tur med børnene, sad Sofie alene i stuen. Hun så sig omkring i det velkendte hus med en underlig ro. Mikkel kom ind og stoppede op, da han så hende. Er der noget, du vil tale om? Spurgte han, som om han fornemmede noget. Sofie nikkede. Ja. Hun talte langsomt, hvert ord var tydeligt. Jeg bliver her ikke, fordi jeg elsker dig som før. Og jeg bliver her heller ikke, fordi jeg er svag. Mikkel lyttede opmærksomt i tavshed. Jeg bliver her, fordi børnene har brug for en far, fortsatte Sofie. Men der er én ting, du skal forstå. Hun løftede hovedet og så ham direkte i øjnene. Jeg vil aldrig nogensinde tillade, at du sover mig eller mine børn igen. Ingen havde stemme, ingen tårer, men hvert ord sad som et søm. Mikkel nikkede. Jeg ved det. Sofie fortsatte. Jeg har ikke brug for en titel, jeg har ikke brug for store løfter. Jeg har kun brug for, at du udfylder din rolle som far. Mikkel trak vejret dybt. Og hvis jeg ikke kan det, spurgte han. Sofies svar kom prompte, uden tøven. Så tager jeg børnene og går. Og denne gang kommer vi aldrig tilbage. Rummet blev stille. Mikkel så på kvinden foran sig i lang tid. Han indså pludselig, at den Sofie, der sad foran ham, ikke længere var den unge pige, der var villig til at udholde alt for ham. Hun var stærk, afklaret og vidste præcis, hvad hun ville. Jeg accepterer, sagde Mikkel, hans stemme var lav, men fast. Uanset hvad resultatet bliver. Sofie smilede ikke, men hendes blik blødte en smule op. Den eftermiddag pakkede Sofie nogle af sine personlige ejendele. Ikke for at gå, men for at forberede sig mentalt på et nyt liv, hvor hun ikke længere lagde al sin lit til en mand. Mikkel så det på afstand. For første gang forstod han følelsen af at være bange for at miste noget, man ikke længere har ret til at holde fast i. Om aftenen stod Sofie på terrassen med Noah i armene. Mikkel kom ud og stillede sig ved siden af hende. De så begge op på den stille nattehimmel. Jeg lover dig ikke noget, Mikkel, sagde Sofie lavmælt. Men jeg vil give dig en chance. For børnenes skyld. Mikkel svarede ikke.
Han nikkede bare. I det øjeblik var der ingen genforening. Kun en moden aftale, bygget på fortidens sorg og et ansvar, man ikke kan løbe fra. Foråret kom langsomt, uden store dramaer eller larmende løfter. Kun dage med mild sol, der faldt på terrassen, hvor Emil, Freja og Nora tog deres første, usikre skridt. Hver morgen var det som regel Mikkel, der åbnede døren til haven. Han bar børnene ud, et ad gangen, og trænede tålmodigt med dem. En gang snublede Emil og faldt. Han begyndte at græde højt. Mikkel skyndte sig at tage ham op og trøste ham længe. Ikke noget, min ven. Man falder, og så rejser man sig op igen. Han vidste ikke, om han sagde det til sin søn eller til sig selv. Sofie stod i køkkenet og så ud. Hun blandede sig ikke, men hun undveg det heller ikke. Hun lod Mikkel lære at være far på sin egen måde, præcis som hun havde sagt. Livet faldt langsomt til ro. Noahs behandling virkede, og hans helbred blev bedre dag for dag. Hver gang hans vejrtrækning blev lettere, åndede Sofie lettet op. En eftermiddag sad Sofie og lagde børnenes tøj sammen. Mikkel kom ind og lagde en stak papirer på bordet. Jeg har ordnet det, sagde han. Alt, hvad der vedrører børnene, har jeg sat dig på som medunderskriver. Sofie så op på ham. Er du ikke bange? Mikkel rystede på hovedet. Jeg er mere bange for at miste dem. Et svar uden pynt, men det var nok til at gøre Sofie tavs i lang tid. Om aftenen sad fru Jørgensen på terrassen med Freja og fortalte gamle historier. Lyden af børnelatter fyldte luften. Ikke højt, men nok til at gøre huset varmere. Sofie stod ved siden af Mikkel. De talte ikke meget. De var ikke længere mand og kone, men de var heller ikke fremmede. Måske, sagde Sofie lavmælt, er vi begge blevet anderledes. Mikkel nikkede. Ja. Han pressede ikke på, bad hende ikke om at komme tilbage. Han forstod, at det, han skulle holde fast i nu, ikke var fortidens Sofie, men nutidens skrøbelige tillid. Den dag Nora tog sine 2 første skridt alene, brød Sofie sammen i gråd. Mikkel stod bag hende. Han omfavnede hende ikke, men lagde blot en hånd på hendes skulder. I det øjeblik forstod de begge, at dette ikke var en afslutning, men en ny begyndelse. En begyndelse, hvor kærlighed ikke længere handlede om at udholde, men om at blive afklaret for de små liv, der voksede sig stærkere for hver dag. Og nogle gange behøver lykken ikke et navn. Den skal bare være varm nok til, at man ikke længere har lyst til at gå. Historien, der udspillede sig derefter, var stille. Ingen store konflikter, ingen tårer. Men det var netop denne rolige hverdag, der holdt Mikkel vågen mange nætter. Han vendede sig til lyden af Emil, der kaldte om morgenen, til Frejas klukkende latter, når solen ramte hendes ansigt, og til Noah, der ofte greb fat i hans trøje og trak vejret stille som en lille kattekilling. Små ting. Ting, der er så små, at man først forstår deres sande værdi, når man har mistet dem en gang. En eftermiddag kom Mikkel tidligt hjem fra arbejde. Huset var usædvanligt stille. Han gik ind i stuen og så Sofie sidde ved vinduet med en gammel notesbog i hånden. Hvad læser du? Spurgte han. Sofie for sammen og lukkede hurtigt bogen. Ikke noget. Bare nogle gamle noter. Mikkel spurgte ikke yderligere, men da Sofie gik, så han, at hun havde glemt bogen på bordet. Han havde ikke tænkt sig at læse i den, men den var slået op på en side, som om den ventede på ham. Hvis du en dag finder ud af sandheden, så håber jeg ikke, du kommer tilbage. Jeg håber bare, du ikke vil fortryde for længe. Mikkels hånd rystede let. Han bladrede videre. Siderne var fyldt med Sofies skæve håndskrift. Noter fra de udmattende dage efter fødslen, fra de søvnløse nætter, fra de gange, et af børnene havde haft høj feber, og hun ikke havde turt ringe til nogen. Ikke et eneste ord om vrede. Kun om udholdenhed. Mikkel lukkede bogen. Hans bryst gjorde så ondt, at han måtte trække vejret dybt for at få luft. Den aften stod han længe foran døren til Sofies værelse. Han ville banke på, sige noget, men til sidst vendte han sig bare om og gik. Han forstod, at der er undskyldninger, som man kun giver for at lette sin egen samvittighed. Få dage senere fik Sofie et opkald fra sit gamle arbejde.
De tilbød hende en god stilling med en stabil indkomst. En fantastisk mulighed. Sofie holdt telefonen i hånden i lang tid. Mikkel stod i nærheden og hørte det, men han blandede sig ikke. Den aften var det Sofie, der tog ordet først. Det kan være, jeg flytter. Ikke lige nu, men jeg vil have, du ved det. Mikkel nikkede. Jeg forstår. Hans svar fik Sofie til at stoppe op. Holder du mig ikke tilbage? Mikkel så på hende i lang tid. Det tør jeg ikke. For jeg er bange for, at hvis jeg holder dig tilbage med ord, så vil jeg skuffe dig igen. Sofie vendte sig om. Hendes øjne sved, men hun græd ikke. Den nat begyndte Noah pludselig at græde højt. Før Sofie nåede at rejse sig, havde Mikkel allerede taget ham op og vugget ham med en velkendt ro. Den lille dreng faldt til ro og greb fat i sin fars finger. Og i det øjeblik, hvor Sofie stod i døråbningen og så det hele, var hun for første gang ikke bange ved tanken om at blive lidt endnu. Historien slutter på en helt almindelig morgen. De 3 børn legede på terrassen. Mikkel reparerede et lille stakit. Sofie hang tøj op, og solen skinnede på hendes skuldre. Ingen talte om fremtiden. Men for første gang var fremtiden ikke længere noget, der skræmte dem. Den morgen var himlen let overskyet. Ikke en skarp sol, men heller ingen regn. Bare et blødt lys, der var lige præcis nok til, at man ikke blev trist, men heller ikke helt kunne kalde det glæde. Sofie vågnede tidligere end normalt. Hun sad på sengekanten og så på Emil, Freja og Noah, der sov trygt. 3 små ansigter tæt ved siden af hinanden, deres åndedrag rolige og jævne. Det var et syn, der kunne blødgøre selv det hårdeste hjerte. Hun havde tænkt meget i de seneste dage. Tænkt på jobtilbuddet, på et andet liv, hvor hun kunne stå på egne ben uden at være afhængig af nogen. Og hun havde tænkt på Mikkel. Den mand var ikke den samme som før. Han var mere stille, mere eftertænksom. Han kom ikke med løfter, han kom ikke med forklaringer. Han udfyldte bare stille sin rolle som far, klodset, men oprigtig. Sofie bar Noah ud på terrassen. Den tidlige morgenluft var frisk. Mikkel stod ude i haven og reparerede en lille gynge, han havde bygget til børnene. Da han så hende, stoppede han op. Er Noah vågen? Sofie nikkede. En naturlig stilhed opstod mellem dem. Ikke anstrengt, men heller ikke intim. Har du tænkt over det? Spurgte Mikkel roligt. Sofie vidste, hvad han mente. Hun svarede ikke med det samme, men så på ham i lang tid. Hvis jeg går, sagde hun langsomt, hvad gør du så? Mikkel lagde hammeren fra sig. Så vil jeg stadig være deres far. Uanset hvor du er. Hans svar var ikke et forsøg på at holde hende tilbage, det gav hende ikke dårlig samvittighed, men alligevel stak det i hendes hjerte. Og hvis jeg bliver, spurgte hun så. Mikkel var stille et øjeblik. Så vil jeg gøre mit bedste hver eneste dag, for at du ikke kommer til at fortryde den beslutning. Ikke en kærlighedserklæring. Bare et meget voksent løfte. Sofie så nederst. Hun forstod. Han var ikke længere i en position, hvor han kunne stille krav. Om eftermiddagen ringede Sofie til sin gamle arbejdsplads. Jeg må desværre takke nej, sagde hun. Lige nu vil jeg gerne være tæt på mine børn. Da hun lagde på, sad hun stille i lang tid. Ikke fordi hun var svag, men fordi hun var blevet stærk nok til selv at vælge, hvor hun ville være. Om aftenen spiste de alle sammen. Emil spildte sovs. Freja lå højt, og Noah holdt fast i Mikkels hånd. Fru Jørgensen så på dem og tørrede diskret en tåre væk. Efter middagen stod Sofie ude på terrassen. Mikkel kom ud og stillede sig ved siden af hende. Jeg bliver ikke her på grund af dig, Mikkel, sagde Sofie lavmælt. Jeg bliver her, fordi jeg ikke er bange mere. Mikkel nikkede. Jeg ved det. Ingen sagde mere om fremtiden. Det var ikke nødvendigt. For nogle gange handler det at blive ikke om fuldstændig tilgivelse, eller om at vende tilbage til det, der er variabel. Nogle gange handler det om at vælge at leve videre, afklaret, med klare grænser og med et fælles ansvar. Den nat, da de 3 børn sov, lå Sofie og lyttede til deres rolige åndedrag.
Hun vidste ikke, hvad morgendagen ville bringe, men for første gang i lang tid havde hun ikke lyst til at flygte. Og ude i stuen sad Mikkel og så på det gule lys, der faldt på væggen. Han vidste, at han ikke kunne få fortiden tilbage. Men han havde nutiden. Og han havde fået en chance. Ikke til at blive elsket igen, men til at gøre det rigtige, helt fra bunden. Der er brud, der ikke sker, fordi kærligheden er væk, men fordi den ene part har været træt for længe. Der er kvinder, der går, ikke fordi de er svage, men fordi de har kæmpet længe nok til at vide, at de ikke kan holde til mere. Og der er mænd, der først lærer at lytte, når de har mistet alt. Først da lærer de at blive, uden at såre. Tilgivelse betyder ikke altid, at man finder sammen igen. Nogle gange betyder det bare, at man giver hinanden en chance for at leve resten af livet på en mere anstændig måde. Lykken er ikke nødvendigvis at finde tilbage til, hvordan det var i starten. Lykken kan være at finde nok ro til ikke længere at ville flygte, og nok modenhed til ikke at såre hinanden igen. Hvis du står over for et svært valg, så husk, at det hverken er forkert at blive eller at gå. Den eneste fejl er at blive i smerten uden håb, eller at gå med et hjerte fuld af had. Må vi alle lære at elske, ikke med blind opofrelse, men med afklarethed og med kærlighed til os selv. Hvad tror du, der skal til for at genopbygge en ødelagt tillid? Del dine tanker i kommentarfeltet nedenfor. Hvis denne historie rørte dig, så glem ikke at like videoen, dele den med en, der har brug for at høre den, og abonnere på kanalen for flere historier, der går lige i hjertet. Tak fordi du så med.